jeg havde mange forventninger til kurset, men jeg var alligevel også spændt på, hvad det var, at kurset kunne give mig, både som person og virksomhedsejer. Før vi ligesom startede på det her projekt, så havde vi en virksomhed, som solgte rigtig godt af vores produkter. Og vi havde virkelig gang i den, men det var ligesom blevet meget med hensyn til at slå brand, og hvordan gør vi det, og hvor skal vi hen, og det var vi lidt i tvivl om. Det Jesper han har givet os, det er, at han har givet os en masse værktøjer til, at vi kunne finde ud af helt nøjagtigt, hvor vil vi gerne helt konkret hen med vores virksomhed, hvilke kunder vil vi gerne målrettet gå efter, og hvordan skal vi rulle hele projektet ud der. Og allerede efter få uger, hvor vi tog de her værktøjer i brug, har vi set en klar fremgang både i salg og omsætning fra vores sælgere ude i marken. Og det er vi selvfølgelig, Jesper, evigt taknemmelige for. Så jeg kan på det varmeste anbefale det her kursus, både for nystartede virksomheder, men også for allerede etablerede virksomheder, som har godt gang.